Jeg kender ikke deres baggrund. Og hvis jeg spurgte, så vil jeg sikkert ikke noget svar. Jeg kan jo ikke stå der og krydsforhøre hende om det ene eller andet, før vi går i gang. Jeg spørger heller ikke kaste dem ned i Føtex, om hun har fået mindsteløn, eller hvad hun gør. Så. Jeg er sikker på, at de fleste de kommer op af egen fri vilje. Ja, de har jo ikke de samme muligheder, der hvor de kommer fra, som de så kan få her. Det er da på en måde også bedre, at de får en skilling for det. Ikke? Altså, der var engang afrikanere. Ja, altså, vi var kommet i gang, og hun havde taget mig i munden, og det gik fint der. Eller. Så det var så lå hun der foran mig. Hun lå nede på gulvet og hylede og skreg og tøvede og sagde, at jeg skulle ringe til politiet. Det kunne jeg jo ikke, altså. Jeg kan jo ikke. Altså, for jeg skulle sige til min kone. Jeg ved godt, det er et hårdt job. Eller, det er hårdt. Det må det jo være. Men altså, vi andre, vi går også på arbejde. Okay?